det er Christian fra Benina. Velkommen til denne jule special edition, hvor jeg skal vise, hvordan man laver hjørner med kantebåndsapparatet. Så vi går i gang nu. Det første vi gør, det er, at vi kører med kantebåndsapparat her på kvilten, og så kører vi ud til enden. Så er det altid en god idé lige at hjælpe med pincetten. Og så kører vi helt ud til enden. Lige en mere. Og så holder vi der. Og så kører vi op. Og så løfter vi foden. Tager ud her. Og så sørger vi for lige for at få noget ekstra tråd med ud her. Så vi lige har noget at arbejde med. Og så tager vi vores kantebåndapparat væk her. Det er jo det, der er smart ved Benina. Så har vi masser af plads at arbejde på. Så trækker vi lige lidt ekstra ud her. Så vi har noget at arbejde med til hjørnet. Og det man så gør, det er, at man åbner den stille og roligt. Og så har du faktisk formen. Så har du formen på hjørnet her. Hvis du så lægger den ind, så den ligger parallelt med, så kan du faktisk folde hjørnet her. Så har du hjørnet her. Så skal vi have en knapnål her. Sådan 90 grader ind. 45, hvor jeg ved. Og den skal bare lige ind og fange. Og skal man sørge for, at den lige har fat i begge lag. Den behøver ikke have fat i kvilten, fordi så er der alt for mange lag. Så skal jeg lave det om på den anden side. Og der har vi jo faktisk den præfoldet her. For hjørnet lige til at passe der. Så sætter vi også en nål lige her. Passer lige på fingrene. Der kom fingeren med. Bare lige sådan lidt igennem her. Og så har vi faktisk næsten klar til at sy vores hjørne færdig. Så det vi gør, det er, at vi løfter foden. Og der er det en god idé at bruge knæløfteren også. Fordi så har du fuld kontrol over det hele tiden. Så det vi gør, det er, at vi sætter kantebåndsapparatet på plads igen. Og så hiver vi lige lidt tilbage igen. Så vi kan komme hen og sy hjørnet. Der er det selvfølgelig en god idé lige at bruge sin pincet. Og så gælder det så om nu at få lige præcis fat i det, hvor man slap sidst. Så du følger samme stikning, som der var på den anden side. Sørg for, at den kommer helt ind i. Så der bruger jeg så knæløfter, jeg skal lidt længere frem her. Og nu er det så vigtigt, at vi har rigtig mange lag stof. Så der bruger vi håndhjulet lige at få den første stikning. Og så har vi nålstokken nede. Bum. Og så kan vi tage nålen ud. Og så er det en god idé lige at holde lidt igen, når vi starter. Lige holde lidt igen i strømmende stof. Fordi ellers så kan den krybe sig lidt. Og så er det ellers bare lige at føde på her. Og der er den jo uundværlig, Beninas overtransportør til, når vi skal have fat i alle de stoffer, der er i her. Og så fik vi lavet vores hjørne her. Og svær var det sådan set ikke. God jul og godt nytår.